Lohmann Andersen, der er formand for Reel Energioplysning og pensioneret lektor i kernefysik. Godmorgen til dig. Godmorgen. Hvorfor kan vedvarende energi ikke klare behovet? Jamen, jeg vil gerne gøre opmærksom på noget meget simpelt. Når familien Danmark vågner op til sådan en dejlig morgen og tænder for kaffemaskinen, så er der nogen, som sørger for, at der er elektricitet i kontakten. Og når industrien starter produktionen, så er der også nogen, der sørger for, at der er strøm til stede. Det omtaler man i almindelighed som balance. Det vil sige, forbruget og produktionen skal balancere. Det har man hidtil løst på den måde, at dem, der producerer strøm, tilpasser produktionen til forbruget. Og det er de rigtig gode til. Men nu er der bare det ved vindmøller, at vi kan endnu ikke bestemme, hvor meget det blæser. Og derfor så siges det jo også åbent i de politiske planer, at i fremtiden skal det være forbruget, som indretter sig efter produktionen. Og hvis vi bare tager en måned som november måned sidste år, hvor det blæste en del i gennemsnit, så var der dage, hvor vindmøllerne næsten ikke gav noget, og andre dage, hvor de gav over 100 gange mere. Og det er jo ikke en faktor, man bare sådan kan sige, nå, okay, det går nok, vi venter til i morgen. Når man kommer frem med det her problem, eller det hedder det ikke nogen det her udfordring, problemer er afskaffet. Når man kommer og nævner den udfordring, så bliver man slået i hovedet med noget, der hedder smart grid. Det er sådan et buzzword, og dets eneste funktion, det er at få sådan nogen som mig til at holde kæft. Vi skal bare have smart grid, så løser vi alle problemer. Hvad betyder det? Det betyder, at hvis du har haft gæster til middag og fylder opvaskemaskinen og går i seng, og næste dag går du på arbejde, og så kommer du hjem, og det gør du også næste dag, og så er det forresten ikke sikkert tredje dag, at den har vasket endnu, fordi det måske har været en periode uden vindkraft. Den starter, når der er strøm, og det viser sig måske om en 3-4-5 dage, og inden da er det begyndt at lugte, kan jeg godt fortælle dig. Men... Og det, efter min opfattelse er det ren fantasi. Der er ikke nogen, der har konkrete tekniske løsninger i stor skala til det, der hedder smart grid. Hvis det kan lade sig gøre, så bliver det hundedyrt, men der er ingen bevis for, at det kan lade sig gøre. Men man kan jo sige, at netop de her udfordringer, dem er man jo klar over. Vi havde faktisk en lektor i studiet, som forklarede os om den her intelligente energiforbrug, som du også er inde på her. Altså hvor det er på lidt højere niveau, hvor man installerer nogle varmepumper på vores kraftværker, sådan at de kan køre på den overskydende energi, når den er der fra vindmøllerne. Og det batter jo lidt mere, end når det er vores opvaskemaskine, der venter med at gå i gang derhjemme. Altså bliver man ikke bedre til at ligesom opspare den energi, vi får fra vindmøllerne i overskudsproduktionen, ved netop at lave intelligente løsninger? Selvfølgelig bliver man bedre, og der findes jo et utal af planer. Man skal det ene, og det andet, og det tredje, og det fjerde, og varmepumper og lagre el som varme, og jeg ved ikke hvad. Det eneste, alle disse her forskellige tiltag har til fælles, er, at de koster penge. Og jo flere forskellige tiltag, man skal lave for at redde situationen, som man selv har bragt sig i, jo dyrere bliver det. Og derfor så giver jeg heller ikke en rød øre for alle de mange meddelelser om, hvad det kommer til at koste familien Danmark. Der er ingen, der ved, om det kommer til at virke, og der er ingen, der ved i realiteten, hvad det kommer til at koste. Og din løsning på de her problemer, det er jo, at vi skal have nogle A-kraftværker. Enten skal vi bygge dem selv, eller også så skal vi måske købe os ind i nogle andele af dem i Østeuropa for eksempel. Er det ikke et lidt forældet synspunkt efterhånden? Jamen altså, nu er England og Frankrig jo lige gået sammen om at bygge kernekraft i England. Og Finland bygger, og Polen bygger, og Rusland bygger i Kaliningrad, hvor de ikke har brug for ret meget strøm. Og derfor så er 49% af et stort atomkraftværk sat til salg. Der kunne vi lægge en billet ind og få strøm som kommer, når vi vil have den, til en meget rationabel pris. Og det er et værk, der bliver bygget under alle omstændigheder. Vi har ikke noget at gøre med affaldet, men vi kunne få et indblik i, hvordan det bliver bygget og drevet, og hvordan sikkerheden er,
Så der er kun fordele ved at gå ind i det, men der er ikke nogen, der har kommenteret vores forslag, som kom forleden dag i Børsen. Ja, du kan måske lige forklare, hvad det forslag går ud på, for det går ud på at spare den ene vindmøllepark. Vi dropper den ene vindmøllepark til et eller andet stort milliardbeløb, og bruger nogle mindre milliarder til at købe en anpart i det russiske kernekraftværk. Og så skal der måske laves et kabel ekstra, men ellers så kører det i de kabler, som i forvejen eksisterer. Så vi får strømmen alligevel. Vi ved det bare ikke. Men vi kunne få den under bedre betingelser, hvis vi gik ind med en anpart. Nu siger du selv, I har ikke hørt noget svar på jeres forslag. Det er måske meget symptomatisk. Hvorfor er debatten om kernekraft i Danmark stendød? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål, men Reel Energioplysning lancerer nu en ny kampagne, som netop går på det, at alle energikilder skal tages op til vurdering, og vi skal kunne snakke om det hele. Men det gør vi ikke i øjeblikket. Det gør vi ikke, men det er jo så, fordi flertallet har besluttet, at det snakker vi ikke om, og det mener jeg ikke, man plejer at finde i demokratiske samfund, for at sige det lige ud. Du skal have tak, fordi du kom herind, Bertel Lohmann Andersen.